What did you see? There's a bear coming right up here to the camp. Vi skal muligvis have et par biler heroppe. Vi ved ikke helt, hvad det er endnu. De har skudt efter et eller andet. Jeg løber op til en bil nu. Jeg ved ikke, hvad der sker deroppe. Men jeg er på vej, skifter. Den kan nok lugte noget. Den er bange. Okay. Jeg hører et skud, og de mener, det er en bjørn, så det er for farligt for os lige nu at være her. For at sige det lige ud, så tror jeg, at den bjørn er 25 meter fra os. Hvor jeg er i gang med at tage en sodavand. Det er fuldstændig vildt. Alle sammen op! Og lad være med at stå og skælde mig ud, fordi jeg ikke vil sove derovre. Nej, men det er Jan, der siger, slap nu af, du skal bare sove her. Hold nu kæft, altså. Nu har jeg oplevet nok. He's coming to get somebody. Do you mean that? Yeah, when I shot, he was right there. Det er bare, hvad Jason sagde. Soveposer. Uden nogen skifter. Vi er på vej. Vi er der meget, meget snart, Maria. Både med og jeg